det lød dyrt. Skal du køre videre? Eller? Det var i hvert fald 500 kroner, der røg der. Ja, så kører videre, eller andet. Jeg skal jo lige så på. Ej, den klarer den. Så kan du køre den anden vej. Nej, det går ikke så godt. Vent lidt. Så skal lige lave hoppet. Prøv at lave den 3 etager, Søren. Du skal køre mere lige på. Jeg tror, det er fordi programmerne skæv. Yes. Nu filmer Kenneth. Ja, jeg er klar. Ej! Ja, oj! Der er noget styrestøj, så jeg skal justeres. Nu mangler jeg en splint. Ja. Ej, men der må jeg tænke ud. Ja, den er allerede væltet. Ej, hey! Hey! Kenneth, du er ikke bange, vel? Nu rammer du altså. Tilløb, Andreas! Tilløb, der skal rigtig meget fart på. Er det i orden? Jamen, det er også som om, du ikke er helt jævn for det. Nej, nå, det er det. Kom så, Andreas. Prøv at til, Andreas. Den anden vej. Jeg skal jo på kigger, den er. Oh!